Det er simpelthen skønt, at du er godt nysgerrig her. Nysgerrighed giver dig, som du ved, mere viden, og din rationelle viden er en vigtig del, når du har behov for at forstå noget. Forstå, hvorfor du ikke trives i en situation, eller med dig selv lige nu. Men rationel viden kan kun drive dig fra A til B, som hvis du flytter dig fra et mørkt rum til et lyst rum. Den kan ikke virkelig forandre og fortælle dig, hvordan du opløser tvivl, skuffelser, mønstre, frygt eller brudt tillid. Og den rationelle forståelse kan heller ikke fortælle dig, hvordan du trives med sorg og forandringer. Det er fra dit hjerterum, du finder ud af, hvordan du trives. Som livsmentor er det min opgave at hjælpe dig med dine udfordringer og inspirere dig igennem til et nyt, opløftende perspektiv. Forskning har vist, at vi er født med, at vores hjerte kan føle selvstændigt, hvilket betyder, at vi kan sende vores power fra hjertet op i hjernen. Når vi har dette samspil mellem vores hjerte og hoved, giver det os en tryg troværdighedsfølelse til vores egne ressourcer. Vi vil mærke en ekstraordinær styrke inde i os, og den har vi alle brug for til tider. Men alt for ofte lukker vi af for hjertets impulser, vores intuition. Vi hører ikke efter, eller vi giver os ikke fri til, hvad vil hjertet sige. Vi tænker os til løsninger i stedet. Dette kender vi alle, og fysisk mærker vi det, når vi får ondt eller svine omkring brystet og ned i maven. Det er normalt i vores kultur, fordi vi sjældent lever andet end øjeblikket fra hjertet, før vi igen er hovedtænkende. Dette er netop smart, når vi kun har brug for vores logiske sans, men ikke når livets gryde bobler over af følelser og udfordringer. Hvem vil ikke opleve livet fra et herligere sted? Det betyder ikke, at alt svært er nemt. Det betyder, at vi er autentiske, vi er levende, og vi kan have os selv med i det, vi oplever. Det kræver kun vores opmærksomhed. Hjertet ved, når du har problemer, selvom du fortæller dig selv, det går godt, jeg har kontrol på det. Hjertet ved også, når du frygter noget, selvom du fortæller dig selv, det er ikke nogen stor sag. Hjertet ved, hvordan du trives bedst. Tak fordi du lyttede.